Hej, mit navn er Michael Jensen. Jeg har produceret den her video sammen med Benny Larsen og Jesper Christensen. Vi har alle tre haft jagthunde igennem de sidste 20 år, og nu er vi kommet dertil, at vi kunne godt tænke os at lave en DVD eller en video om hundetræning. Det er ikke en hundetræning, der henvender sig til markprøvespecialister og markprøvefolk som sådan. Det er en hundetræningsvideofilm, som gør, at det skulle være en lille smule nemmere at træne en helt almindelig jagthund fra den er 8 uger til den er fuldt trænet og færdig jagthund. Der er mange mål og midler, hvorpå man kan træne sin hund. Men vi har valgt at bruge de midler og de måder, som vi synes er de rigtige for vores hunde. Knæk og bræk, og skal vi se at komme i gang.